I får lov til at se det lille klip. I får lov til at se det lille klip igen. Og det, I gerne må kigge efter, og også gerne notere lidt ned på mange af de blogge, I har liggende foran. Det er at prøve at notere ned, hvilke sådan forsøg eller initiativer, I ser Anja og Bjarne tage i forhold til nonverbal kontakt, og også hvilke sådan forsøg, I ser i forhold til initiativer på mere sådan verbale læsninger af Jørgen. Så prøv at se, om I kan notere det lidt ned. Og nu kan man mærke, at jeres faglighed kommer i spil, eller det har man kunne hele tiden, ikke? Men lidt på forskellige dele af det her meget lille videoklip. Nu begynder I lidt at tage hold på det sidste heat. Fordi nu får I lov til, at gå på 3 forskellige spørgsmål, og lige drøfte dem med brugerne. Det første spørgsmål handler om, at vide, hvordan det er at være familiebehandler. Og I har været lidt inde på det, nogle af jer, men prøv alligevel at drøfte det lidt. Hvilke tanker og følelser tror I, man kan have i sådan en situation? Hvilke tanker gør jeg om konteksten for mentalisering? Altså Anja og Bjarnes mulighed for at mentalisere ud fra den sammenhæng, de indgår i. Og så et meget stort spørgsmål, men vi kan høre, at I allerede er lidt i gang. Hvad vil I have lyst til at have fokus på i relation til Bjarne og Anja, hvis I var familiebehandler i den her kontekst? Det er jo et bredt spørgsmål, men jeg synes alligevel, vi ville også invitere lidt ind i, at I fik mulighed for at træde lidt ind i det spørgsmål. Så sæt jer ned, tag lidt sammen om det, og så samler vi lidt op. Man kan sige, at det bevæger os lidt over i det her tema omkring epistemisk tillid og mistillid. Fordi som nogle af jer rigtig hurtigt fik øje på, så var det her ikke nødvendigvis en kontekst, som emmede af tillid. Den emmede måske faktisk lidt af mistillid. Og hvis der er noget, der ikke er nærende for vores mentalisering og vores lyst til at lytte eller vores nysgerrighed, så kan det være mistillid. Og epistemisk tillid er den her størrelse, det er sådan et gammelt billede af min nu teenage datter, især her. Men epistemisk tillid bliver af Fredrik Allison bliver defineret som individual's willingness to consider new knowledge from another person as trustworthy, generalizable and relevant to the self. Så det vil sige, vores tilbøjelighed til som mennesker at tænke, at det du kommer med til mig, det er brugbart. Jeg kan have tillid til, at den viden er relevant. Jeg kan ikke bare bruge den i situationen, men jeg kan også overføre den til andre situationer i mit liv. Så hvis Bjarne for eksempel havde haft en fornemmelse af, okay familiebehandler, du møder mig, det du kommer med er faktisk relevant. Det der med, du siger med øjenkontakt, jeg får lyst til at høre noget mere til det. Måske på en brysk måde kan det lyde, men jeg bliver alligevel lidt nysgerrig. Og den måde, du møder mig på, og den viden, du tilbyder mig, den får jeg lyst til at overføre til andre kontekster i mit liv. Så man kan sige, at på den måde, så betyder det der, det er jo sådan lidt et mærkeligt begreb, og vi har jo ikke rigtig nogen sådan rigtig god oversættelse til dansk, altså epistemisk tillid. Men det epistemiske er lidt mere end bare sådan en basal tillid, fordi den netop har den der vinkel på, at det er viden, vi kan overføre. At din viden er, jeg kan tro på din viden, så derfor så får jeg lyst til at tage den ind og bruge den. Jeg har tidligere arbejdet ret meget med lærere, det gør jeg sådan set stadigvæk, det kan man ikke lade være med, når man arbejder meget med skolefravær. Og når jeg har undervist dem i for eksempel relationskompetence, så har jeg taget den epistemiske tillid med og undervist dem i det. Fordi man kan sige, det der med, hvordan man møder børn, og hvordan man er i et klasserum, det er også ret stor betydning for, om børn tager stoffet med videre, om de lærer noget.
Og man kan sige, vigtige ingredienser til at udvikle epistemisk tillid, altså at et barn udvikler epistemisk tillid, det kalder Fonagy for sådan nogle ostensive cues. Og en af dem, Maiken, var du inde på, det er den der motherese. Jeg tror, at de fleste af os, når vi tager sådan spædbørn op i armene, så sker der sådan et eller andet helt naturligt med vores krop, ikke? Altså man begynder sådan at vugge lidt, og man ser sig selv tale lidt i sådan et sådan særligt sådan et tonefald, hvor en stemme, ja, du smiler. Man kan sådan se flere af os står og smiler bare ved tanken om det der helt særlige, som Gry, eller vi viste tidligere i det her lille samspil. Ikke? Der var meget af sådan noget motherese, øjenkontakt. Også det der med at kunne justere sig, altså den præcise turtagning, at man sådan kan afvente, baby siger noget, jeg siger noget, jeg responderer på nogle relevante måder, nærmest ligesom sådan en lille dans. Og så er der det der med de kontingente og markerede spejlinger, som betyder, at, ja, og det er Bjarne måske ikke helt så god til, men altså, at man kan sætte ord på, du er ked af det, du er ked af det. Så man kan sige både, at den læsning, man laver, den er præcis. En upræcis læsning er som regel, du er skide vred. Og hvis den er umarkeret, så kan man lave en læsning, der hedder, du er så skide vred. Den er ikke særlig markeret. Så man kan sige, at spejlingerne, de kontingente og markerede spejlinger, er vigtige for at kunne udvikle epistemisk tillid. Det ser jo selvfølgelig lidt anderledes ud, når vi arbejder med voksne mennesker. Jeg kan tydeligt huske, da jeg som nyuddannet psykolog i mine slut 20'ere startede på en døgninstitution. Der skete der sådan flere gange, at jeg i hvert fald ikke nødvendigvis var enormt troværdig for hverken pædagogerne eller de unge. Og jeg kunne også se mig selv langsomt hen over årene, da jeg arbejdede på det her døgnsted, jeg simpelthen kom til at bande mere. Altså bandede simpelthen derudad også derhjemme. Og det måtte jeg også sådan tjekke lidt over, hvad det egentlig var for noget. Jeg tror, noget af det handlede om, var på en måde, at det var den måde, man talte på. Og hvis jeg på en måde skulle kunne koble mig lidt bedre på de her unge mennesker, så skulle jeg ikke stå med hovedet på skrå og lave motherese. Fordi det var faktisk vældig, vældig ujusteret. Giver det mening? Jeg kan genkende det der med, hvor hurtigt man kan blive fyret i vores arbejde, hvis man sådan på en eller anden måde kommer til at fremstå sådan med lidt for meget luft på stemmen, eller hvad det måtte være. Ja. Jeg vil sige, det lærte de der pædagoger, jeg arbejdede sammen med, de lærte mig sindssygt meget omkring det der med, hvordan på en eller anden måde være justeret i lige præcis sådan en kontekst. Og det handlede altså ikke kun om at bande. Ja, men ellers er det nogle af de samme ting, som gør sig gældende. Man kan sige, at mange af de mennesker, som I møder og jeg møder i vores arbejde, de har ikke nødvendigvis udviklet en særlig høj grad af epistemisk tillid. Det har de ikke haft grund til. Og det er sådan, at vi bliver jo født med skepsis. Altså vi bliver faktisk i udgangspunktet født med epistemisk mistillid, eller sådan en grad af mistillid, fordi det er jo skide smart. Det er jo med til at passe på os, at vi bliver født med en skepsis. Så man kan sige, at tillidsfuldheden, det er noget, vi skal tillære igennem samspil. Vi skal tillære, at vi kan tro på omverdenen, og vi bliver mødt på gode måder, at folk vil os det godt. Men når vi har indgået i miljøer, hvor vi ikke er blevet mødt, hvor vi tværtimod måske har følt os misforstået, når vores måde at være i verden på er blevet mistolket, sådan som vi måske netop har været enormt kede af det, men er blevet mødt med, du er så pissevred. Så gør det, at at der er nogen, der i højere grad udvikler en højere grad af mistillid. Og jeg kan huske, da jeg var ude i Greve, og jeg snakkede lidt med Gry om det, hun sagde også, at det var noget af det, der gik igen i Randers og i Odense. Sådan et tema omkring det der med, altså, hvor meget mening giver det for folk? Altså, er de motiveret for den hjælp, de får, eller det, der i hvert fald kan fremstå som motivation? Man kunne også sige, er de et sted, hvor de er trygge nok til at tage viden ind, eller tro på det, vi kommer med som professionelle? Kan I genkende det tema? Ind i det her.
Fordi når vi har en øget sådan mistillid til omverdenen, så vil det som oftest betyde, at vi er mere på dupperne. Altså vi er mere på vagt, vi er mere overvågne og mere skeptiske. Det kan også betyde, at vi har en tendens til at misforstå flere ting. Altså at at vi oplever noget som en effekt, det mærkes ubehageligt det her, men det der med at kunne se bag om den andens adfærd og kunne se intentionen bag, det har vi ikke nødvendigvis så nemt ved, eller det er der nogen, der måske ikke har så nemt ved. Og vi måske også skal have nogle forforståelser, som kan være sådan en lille smule fastlåste, og kan være svære at bevæge. I genkende det ud fra jeres virkelighed. Ja. Jeg skal lige se, hvor vi er. Okay. Jeg skal lige være sikker her. En af de forskere, som i dansk kontekst har kigget på tillid i professionelle relationer, det er en professor, der hedder Hanne Warming. Og hun har blandt andet lavet sådan nogle forskellige forskningsprojekter, hvor hun har kigget på unges oplevelse af professionelle relationer. Og det hun siger, det er, at vi som professionelle nogle gange kan have lidt en tendens til at tænke, at mistilliden eller den manglende tillid er sådan lidt iboende det enkelte menneske. Og det hun siger, det er, at vi skal huske, at det er også et relationelt begreb, som man kan bevæge. Og vi også selv som professionelle, lidt som I faktisk siger det, vi ser det her klip med Annie og Bjarne og Jørgen, at vi også som professionelle kan have en andel i både at øge mistilliden, men vi også omvendt kan have en andel i at bevæge den. Så hun siger, hun slår på tromme for sådan et relationelt tillidsbegreb. Og noget af det, som et af de her unge mennesker siger i et af hendes forskningsprojekter, som jeg blev mærke i, det var, hun sagde, ja, som professionel, så er det simpelthen så vigtigt, at man kan holde til, at jeg afviser folk. Og at jeg kommer til at svigte relationen igen og igen og igen. Men jeg også mærker, at der er nogen, der forsøger igen og igen og igen. Fordi man kan sige, noget af det, som jo kan være rigtig hårdt for os som professionelle, det er jo netop, som jeg tror, det var noget af det, du også var inde på, det der med, når vi mærker noget, der kan se ud som en afvisning fra Bjarne for eksempel, ikke? Eller Annie. Når vores input ikke bliver taget ind, eller omsat, eller anerkendt, så kan vi komme til at føle os afvist. Eller vi kan komme til at føle os utilstrækkelige. Eller vi kan komme til at føle, at det er ligegyldigt, det vi laver. Så man kan sige, det her, når vi møder mennesker, som har en høj grad af mistillid, eller epistemisk mistillid, så kræver det også ekstra meget af vores mentaliseringskapacitet. I forhold til at kunne se bag om adfærd, men også til på en eller anden måde at kunne have en ro med, okay, det var en afvisning. Jeg må prøve igen. Ja. Et af de mennesker, som... jeg ved faktisk ikke, hvad man ville sige om hende. Men jeg kan sige, et menneske, som måske sådan har oplevet sådan lidt af hvert i sit liv, og som ikke nødvendigvis er blevet boostet i forhold til en høj grad af epistemisk tillid i forhold til det liv, hun har levet. I hvert fald ikke kun det til sig. Og vi faldt over hende i en podcast. Og vi fik lyst til at afspille sådan en lille lydbid af den her, det er sådan en podcast i 4 afsnit. Og her der skal I høre sådan et lille afsnit, eller en lille bid, hvor hun fortæller om, at hendes, at hun hvad hedder sådan noget, hun signer, hvad hedder sådan noget, hun skriver en kontrakt med et pladeselskab. Og når man har hørt podcasten, så kan man høre, at den her producent er det vel, som hun underskriver hos, at han har virkelig prøvet at få hende med ombord. Han har faktisk udvist en ret stor grad af tillid. Og Tessa, hun har lidt glemt deres aftale, hun har ikke rigtig været forberedt. Hun har så svigtet ham en del gange, ikke? Men der sker i sidste ende det, at hun faktisk, hun faktisk signer den her pladekontrakt.
Så nu får I lige lov til at høre sådan en lille bitte bid, som måske taler en lille smule ind i det her med at blive genkendt som den, man er. Okay, så nu får I lige lov til at lave et lille vip over mod jer selv. Fordi man kan sige, noget af det, som i vores optik er noget af det, som sker her i Tessas liv, er, at hun bliver genkendt for den, hun er. Så nu vil vi godt have, at I sætter jer sammen, 2 og 2, og lige først taler lidt hos den ene, og så vender over imod den anden. Men når I taler sammen 2 og 2, og taler om, tænk tilbage på jeres liv, og på et menneske, som har genkendt jer på en måde, der var betydningsfuldt. Og det kan jo måske være en periode, hvor tingene er brændt lidt på, eller hvor det på en eller anden måde var ekstra vigtigt at blive genkendt som på en foretrukken måde for en. Og tale så lidt om, hvad vedkommende havde et blik for hos jer, som var betydningsfuldt. I får lige lov til her de sidste 5 minutter op imod, jeg har hørt dig, Kage. Op imod Kage, simpelthen lige prøve sådan at tale ind i jeres hverdag. Nu har vi set Annie og Bjarne og lille Jørgen og brugt noget krudt på dem, talt om mentalisering, og vi har talt om tillid og mistillid. Vi har talt om at blive mødt, vi har talt om at blive genkendt. Så prøv bare lige sådan at vende tilbage til jeres konkrete virkelighed og tale lidt om, hvordan giver det her mening ind i jeres konkrete arbejde? Og det kan være alt fra, jeg får øje på, at vi er mega gode til det her, eller det her, det er noget af det, vi virkelig bestræber os på, eller her er jeg lyst til at skrue lidt. Så prøv bare lige at bruge de sidste 5 minutter op mod pausen til at vende jer mod jeres hverdag.